Der stod 3 drenge på en skole, men det var ikke en helt almindelig skole. Den var hjemsøgt. Og pludselig slukker lyset. Hvad sker der? Kan vi få lyset op og køre? Vent. Der mangler en. Hvor er han? Han kan da ikke bare forsvinde. Hvad sker der? De leder efter. Den ene får et chok. Vent. Den anden forsvinder også. Nej. Hvad sker der? Lyset slukker endnu en gang. Det er ikke et særligt hyggeligt øjeblik. Vent. Han ligger død på bordet. Hvad sker der?